Trækker du også vejret lidt friere nu, end du gjorde i sidste uge? Det gør jeg. For endelig løftede Europas ledere stemmerne og stod op for den demokratiske verdensorden, vi har opbygget gennem mere end 80 år. Bygget på respekt, tillid og saglig dialog. Og det er ikke bare tomme ord. Folkeretten og den demokratiske dialog har fostret fredelig sameksistens, samarbejde og samhandel. Og fordi vi samlet talte Trumps splittelsesretorik imod, begyndte der i går konstruktive forhandlinger. Og den voldelige trussel om magtanvendelse blev afværget, så retorikken er i allerhøjeste grad med til at skabe vores realiteter. Retorikken, den måde vi kommunikerer på, de fortællinger, de verdensbilleder vi maler med vores ord, argumenter, tone, gestik og mimik, spiller en hovedrolle i, at det lykkedes os at opbygge den verdensorden. Derfor var det også den helt rigtige strategi, at Danmark valgte samlingsretorikken, ordentlighed, løsninger til fælles bedste i den vanvittige situation, hvor Trump truede med voldelig magtovertagelse af Grønland. Lykke og Motzfeldt påvirkede i Washington, Troels Lund overbeviste Mark Rutte om planen i NATO, Mette Frederiksen mødtes igen med de europæiske statsledere. Den samlede diplomatiske indsats havde hele den retoriske værktøjskasse i brug, og det er bare frugt. Det flyttede dagsordenen, og det skal vi blive ved med, for de rigtige ord, de kan give os håb og handlekraft. Et klassisk eksempel er Lykkes gyldne one-liner på Fox News, hvor han siger, "This is 2026. You trade with people, but you don't trade people." Og hele den retoriske strategi prægede jo også mødet i Davos med Mark Carneys tale som kronjuvelen. Så når demagoger og tyranner truer gennem splittelsesretorik og får de folkeretlige tektoniske plader til at skælve under os, er der kun et at gøre. Bliv stående med begge ben solidt plantet på samlingsretorikken og den demokratiske dialogs kontinentalsokkel. Og træk vejret, løft stemmen, flyt verden. En demokratisk dialog ad gangen.